Og de lager. Hvad hedder det? De lejligheder, de lager. Kan man se, hvad der står der? Kanal, det er det, jeg sender nok ud her, at man skal komme med den anden. Det er der i tredje dag fredag. Men det er, den anden er jo en mandag. Den har jeg fået fra jer. Jeg har ikke taget noget ind på den anden.